Hej og velkommen til Karinas Solland. Vi starter lige med lidt opvarmning. Og vi går i gang. Okay, nu skal vi have mavedans med læberne. Og nu går vi så over til noget helt andet. Fra læbedans til sejrsdans. Tada! Hej! Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave, så lad os have en dans! Og eftersom solen skinner nu, og det regnede sidst, så tager vi en regndans! Og der skal man igen have benene sådan, men i stedet for at have armene sådan, så gør vi sådan! Og så står vi sådan der. Og så siger vi ikke? Og så regn, regn. Og så på regn kom om 5 minutter. Det var det. Vi ses om 5 minutter.